Se min stream, jeg har ikke nogen. Jo, du har! Drop lige! Hvad er inde i det her hus? Hvor smooth! Har dræb ham her derinde i Jeg den? dræber dem. Kom nu, tjep. Det kan ikke gå for langsomt. Sige til mig, ja, så kom jeg. Jeg skal bare ind i boksen på dem. Kom nu. Kom her. Altså, hvorfor er jeg lige blevet bokset af min egen mate? Lige på ham her, hårdt. 50. Fuck, du blev en, hvor du... Farligt skal den lige være. Du blev en, hvor der ham hårdt, du siger, mand. Du var crazy, gjort. Ja, han er sikkert lige helt... Chill. Surf rich. Fuck, de har minus penge, jo. Jeg er fuldbox ind. Vi box! Du død! Åh, jeg er død. 100. Cirka Du. Oh my god, oh my god, oh my god. 150. I'm dead. Good, I'm dead. Du. På mig, altså... På mig. Kom ud på Rasmus. Giv dem. 100. Ej, hele med. 100. Et liv, med et liv, bro. Du. Ja, jeg fatter ikke hele med. Skal vi tage den på cash? Der er no... Hvis jeg skal Ja, sidde i den her... det kæmper. Vi skyder mig, Bro, jeg slår jer. 13 hvid. Har I hvid? Jeg har 13 hvid. Nå, Jimmy. Nej, det har jeg ikke. 44 hvid. Du. Godt lov. Please, han er hvid. Selvfølgelig har han hvid. Resten af dem sidder der. Jeg kan ikke bare tage resten. Nej, det er bare push. Altså, vi er bedre for boxfight, det ved jeg godt. Du. 2 du. 1 tilbage. Han ingen af dem hvid, eller hvad? Jo, her. Make it. Ja, tak. Jeg har også... Ikke terminere. Jeg spiller bare alt. Nej, dansk vand. Tag den. Her, der er en. Ja, nej. Okay, jeg vil bare vide om... Hvad har jeg gjort? Den har jeg. Og hvem har gun? Du har jo gun, ikke Rasmus? Jeg har. Op på island. 2 mennesker. Det var bare nu, sagde jeg. 150? Jeg slækker med... der sidder... Jeg kan ikke skyde! 40. 100. Du bokser. Er så følelse. The fuck, jeg kunne ikke skyde. Get the fuck out. Bøger til spørge nu. Altså, hvad laver I? Efter medaljen. Lige der. Der er nogen lige der. Der er også nogle lige under os. Næsten. Det er det der. Ja, I ser dem. Nice. Ham der Jeg derovre. tror sgu desværre også, de ser os. Så spørger mig ham der derovre. En inde i huset. Jeg blev snipet, altså. Nogen, der er hvid. Eller big. Ja, Jeg er med shit. Jeg er shellfish. Herovre, gutter på mig. Jeg får alt. Please. Jeg vil ikke ind, den skal noget healing. Nice. Vi kommer på dig. Hvor er han hen? Hvad fuck laver han? Hvorfor dipper han bare? Jeg ser ham godt. Er han low der? 116 på den anden side. 116 på ham. Men altså, de er professionelle til at fuck det nok. Du. De er så forladt. De er... Så er på taget. Hvorfor dipper? Jeg ramte ham med den. Du er så gay. Han er et dubo, jeg kan ikke ham. Ja. Ja, du var ham, jeg jagtede først. Nej, jeg følger efter ham. Ja, vi skal danse på dem her, jeg ved ikke hvad. Hvor er han henne, Josef? Der er så mange, der vil reboote. Lige helt derovre. Hvad fuck, bare gå efter dem, der lige er blevet rebootet, Josef. Død. Jeg fik ham af dansk. Det er free kills. Jeg skal komme herover, dansk på ham. Kom. Dansk på ham. Jeg kommer ikke. Nej, kom nu, gutter. Der er nogen, der lige er Nej, rebootet herovre. fuck dansk på ham. Jeg giver heller ikke en fuck. De er lige rebootet herovre. Så du bliver popular. Vi er mig, der kører på jer. Jamen, jeg skal bare væk. Nogen, der har hvid. 11. Simpelthen. Han flyver bare gennem et DM. Kan I hjælpe her? Nice, yes. På boksen. Nice. Jeg så stok. Jeg er død her, gutter. 100. Jeg så stok. Jeg klipper ham. Nej, shit. Nej, bro. Bro. Varmt. Vi siger så Rasmus. Gå til kodepil. Jamen, vi skal dræbe den der deroppe. Det bliver Nej, jeg med klipper ham med med skud. Var der noget hvid deroppe? Fuck.
det var der ikke, tror jeg. Der var ikke skid. Der var ikke noget healing. Jeg er død nu. Der sad nogen derovre. Ude i vandet, ude i vandet, ude i vandet! Hvad fuck laver I sammen? Derovre, der er også en. Ja, det er ham, der så, ikke? Jo. Jeg skal over på ham. Vi skal lige tænke på zone, gutter. Jeg er Hvordan er ligeglad, jeg 20 skal- tilbage? Er der 20 tilbage? Så mange der vil Altså, På mig, inde i det her hus. hele tiden. Det er fordi, Jeg går ind i zonen Det nu. var et fuldt hus. Nej, fuldt ja, på hvad skal man i zone? Fuck det. Fuck, jeg går ind i zonen. Tarm. Han ramte 100. Det var godt. Perfekt. Jeg er død. Han dør storm, han dør storm. Skal jeg komme Det til gør at også. Jeg er også død i zonen. Se bro, jeg ser bro. Så er der. 14. Ja. Han er hvid, ikke? Danskvand, du skal være klar til at Nej, være han er short. Åbenbart. I stedet for at stå camp bag træ. Jeg prøver at snipe en helt op. 105. Min Ja, gode det bror. er Nej, ja. Lige her på mig, det var ham der flygtede fra starten af. Ja, han er lige her for Ja. mig. På mig, gutter. Han dipper. Ja. Kom, Sjæs, Bro, det samme. altså. Hvor gay kan man lige Endnu. være? For mig. 44. Power. Kom bare ned mod de andre. Kom Altså. ikke. Gutter, det kommer an på jer. Lige her, gutter, lad os tage ham. Byg, please, danskvand. Han er lige nede under. Hvorfor tager du min Så jeg sniper? jumper ham. Giv mig min sniper, danskvand. Fuck han henne. Du er gået Hvad op. laver, bro? Okay, cranker bare. Jeg ved ikke, hvor han er, eller skyder jeg bare. Jeg skal måske også komme og tænke på at komme ind i zonen, gutter. Nej. Jeg har ikke dem ikke. Hvor fuck er han henne? Så var crank. 2 meter til skov. Han står bare på toppen. Har du sygt det? Jeg kan have med kætte, bro. Nej. Ja, godt, du meget skal have det. Her på mig. YouTube Alright. JF, yes. Herovre. Der skal en Jeg har set alle dem der er oppe på toppen. designet SMD. Der er 18 der tilbage. er nogen her. Stack der, game no cap. Der er nogen lige hernede, på mig. 100 på dem begge to. I boksen her. Mark, De er tre. Mark, ti stille. Fuldbox. Tømmerens box. 62 29, hvid. mand. Kom nu ud i boksen, kom. Altså. Ud i Jeg en stikker herovre. ikke. Død. Endelig døde han. Okay. Fuck, han er ikke Hvor er det lort? Dreng, lige her. Jeg hele med skæt. Jeg blev snipet, altså. Nogen, der er healing. Op fra high-dag. Jeg er shellfish. Ja, jeg er med skæt. Ja, kom. Jeg kommer over til jer. Kom ned på mig, det er den sidste med dagen nu. Og så fight. Jamen, altså det der grønne superhelte skin har vi ikke engang købt. Det er knap det nu. Jamen, det er ham, der er hernede. Lad mig lige få mig bad hen. Vi må bare gerne skrive på zonen, altså. Ja, hvor er han? Han er den grønne superhelt, han er blevet dræbt nu. Bro, der er bananaskin og muligt. 15. Lige her, gutter. Det er det sidste. Ja. Sidste. Det er det sidste. Det er sidste Rasmus squad. tvilling, det her. Det er squat, ja. 100? What? Hvad laver bro? Det er 100. den bedste movement, der. Hvorfra? Nej, bro. 100. Jeg så Død. Okay, jeg simpelthen igennem lortet. Det er bare fuld bananasquat, er det ikke? Hvad sker der? Mig. 100. Et liv. 140. Ja, godt for mig. Begge to. Det sidste dør, så står hun ikke? Jeg dør. Nej, det gør jeg ikke. 24. Bare til zipline. Nej. Død. Hvad sker der? Jeg dræbte en med mythic. What? Han er et liv, please. Revive, please, hurtigt. Kast mig ind, hvis der. 41. Nej, bare revive. Hvad Jeg laver du? kan Jeg ikke. kan ikke jo. Jo, han kan jo godt kaste. Dør du så ikke? Jo, hvis du kan komme. Jeg er hele med skæt her med den. Nej, jeg dør ikke, hvis han bare kaster. Julius, jeg er med skæt til dig. Jo, du dør til fall, jo. Nej, jeg gør ikke. Det gør man ikke, bro. Det var det nok. Gør man ikke? Nej. Altså, hvordan fuck ligger vi godt dernede?
Det er faldet ned af bjerget. Tag medaljensene på. Prøv. Pusher dig bagved dig. Hvad laver han? Han går så. Lige her. Jeg ser faktisk tomatskin her. 16, 32, 66. Hvad så nu? Han- Crazy team, Næsten er vi crazy. enige, bro? En 31 kill win! Du. Nej. Fucking aim, Nu, Peppe. Så, 32 kill win. 33 kill win. Kom med den. Husk You det see, lige sidste til det tag. venstre, lige til det venstre. Oh my god. Under jer, der er en. Der er en, der ikke kan komme op, hvis det er. I kan kigge ned og bare spray på ham. Der sidder en deroppe. Ja, det er det, jeg siger. Det er Det er jo det, Louis. Altså, det er jo crazy team, der. Syg, altså. You see, at han begynder bare at klippe en. Nej, der døde stormen. No, 35 kill win. Det kunne også være en bedre for den af, end 36, to be honest. Han er ret hårdt, ham her. Cracket. Pickaxe ham, pickaxe ham. Det var en af de første, jeg prøvede at jagte. Bare pickaxe ham. 100. Pickaxe, han er et liv. Pickaxe. Han er et liv. Ikke pickaxe, ikke pickaxe. Jeg sidder på at klippe ham. Jeg har ikke nogen shotgun. 43 hvid. Det er ikke nogen shotgun skud. Hvad laver drengen? Han er et liv på sin. Og spil ikke lås. Så bare gør dem ned. Gør dem ned og split. Nej, you man. Skru nu, dansmand. Bare skru ned. Han døde til zonen. Fuck, det er så langt. Skål. Er vi ikke Louis? Er vi